Nej, vi skal lige prøve at se på, hvordan sådan en mælkeskummer den virker. Så jeg vil prøve at hælde noget almindelig mælk i. Vi ser her, det er skummet mælk. Så er vi i et glas. Der er ikke så meget i, jo. Sådan cirka dertil. Så der har vi vores mælkeskummer her. Det er ikke ud af mig, men den kan faktisk godt skumme det her. Så bare ned i med den. Så kører vi. Det er allerede nu begyndt at blive til godt skum. Det er ganske almindelig skummemælk. Det er ikke, man kan se det der, men man kan i hvert fald høre det, at det skummer godt. Nu er det faktisk skummet for mig, at det hænger på nu. Det er ret splineret. Det kan man så bruge i sin kaffe eller cappuccino, eller hvad man nu bruger sådan noget til. Og du kan jo piske æg og æggeblommer og æggehvide og hvad du nu har lyst til at piske med den her. Fin skum. Og ikke på mælkeskæg i hvert fald. Nå, men det var bare det, jeg ville vise, hvordan den virkede. Hej hej.